Vi starter med at filme vores hovedhus, som er 2 gamle bjælkehytter stablet oven på hinanden, og en stor pavillon om bagved, som er spiseplads. Og det hus der, vi ser på nu, det indeholder et dejligt stort, mere eller mindre institutionskøkken i stueetagen, og soveplads til et sted mellem 10 og 15 børn ovenpå, men det kigger vi lige nærmere på. Og bygningen den hedder Norskehuset, og bygningen bagved, det er riddersalen, som rummer spiseplads til omkring 48. Lige hernede, der har vi vores dejlige bålplads, og der kan man lige holde øje med børnene, når der er bål. Og så den bygning, der står bagved der, er desværre ikke anvendelig. Den forsvinder her i løbet af 2012. Så panorerer vi lige en gang over forbi vores sovehus, som ligger oppe bagved, og garagen i midten af billedet. Og ja, for ikke lige at glemme det, flagstangen. Og bag ved flagstangen ligger vores sauna, hvor der er plads til omkring en 10 voksne. Og det er med brænde, så der skal fyres op et par timer i forvejen. Så er der toiletbygningen, som er indrettet med drengeside i højre side, hvor der er 2 sidde-ned toiletter og en urinal, og så er der 3 håndvaske. Og i venstre side er der til pigerne, der er 2 toiletter og 3 håndvaske, og der er i øvrigt i begge rummene 2 bruskabiner. Så til venstre i billedet her, den der kommer ind nu, det er vores gamle bygning. Museet kalder vi den. Og inde i den er der et lille køkken, og der er plads til ca. 20-22 personer inde i stuen, hvor der i øvrigt er brændeovn. Og op på første sal er der soveplads til 6 mand i senge der i kvisten, og så inde i den anden ende af tagetagen, der er der det vi kalder en kålorm, hvor der er plads til et sted mellem 8 og 10 sovende. Der er et lille nattoilet i bygningen, og så i øvrigt i stueetagen er der et lederrum lige over for det lille køkken, hvor der er plads til 1, 2, 3, der er plads til 5 voksne til at sove. Vi starter lige i kronologisk orden, og det er en tur ind i Norskehuset, hvor man her til venstre kan se trappen op til sovesalen ovenpå, hvor der er plads til omkring de der 10-15 børn, alt det, hvor store de er, eller i hvert fald 8-10 voksne. Så er der herinde til højre det køkken, jeg omtalte, med en dejlig stor kogeø i midten, og under den er der alt, hvad man skal bruge af gryder, potter og pander, og en emhætte, som tager det meste, men det er en god idé at lade vinduet stå åbent. Der er opvaskemaskine derovre, og der er ovnen inde i væggen, og så er der jo 2 vaske, og alt hvad der skal være af knive, skærebrædder, alt muligt opvasketing. Og der står livsnerven, kaffemaskinen. Så er der herovre et køleskab, der kun er køleskab, og ovenpå den en meget velfungerende mikroovn med grill. Og herinde til venstre, det er der, hvor vi hovedsageligt plejer at opbevare maden og ting og sager. Husk, ikke spisevarer på gulvet. Det er jo en skov, og det vil sige, at her er små søde mus. Man kan høre dem, og man ser dem sjældent, men de er her. Så herinde er der 2 skabe med service. Vi prøver at lukke dem op. Der er tallerkener og kopper og glas og ting og sager. Grydetøj, sådan noget der. Til cirka 50 personer herinde. Skabene i den bag mig i modsat side af gangen, det er ejerkredsens egne skabe. Så kommer vi ind i riddersalen, som er spisesalen til de her 48-50 personer. 50, hvis man klemmer sig lidt, men det kan sagtens lade sig gøre. Og det er pæne og nydelige borde. Og i øvrigt er der sådan, at man derovre kan gå ud på terrassen. Det er sådan en stor hæve-sænkedør. Og lyset herinde kan dæmpes, så man kan lave hygge-nygge. Og så fra vores riddersal går vi ud i en lille mellemgang, hvor der er plads til vådt overtøj, når ungerne kommer faren ind ad døren. Og herinde er der et lille lederrum til 4 voksne, der kan sove i køjer, eller så kan man jo vælge at smide en enkelt eller 2 på gulvet. Lige over for os her er vores helt nyistandsatte leder, toilet, skråstreg bad. Ja, nu kommer døren lige ud på os. Sådan.
Og derinde, der kan man forrette sin nødtørst i hyggelige, pæne og moderne omgivelser. Og der er også en brusekabine. Ja, nu er jeg så gået op ad trappen, op til sovesalen oven på Norskehuset, oven på køkkenet, hvor der er en rigtig hule heroppe. Mørkt, men med det originale træ fra bjælkehyttens første levedage. Men her er radiatorer, her er rimelig lunt og godt, også om vinteren. Her er meget varmt om sommeren. Men som sagt, der kan sove herover et sted mellem 10 og 12, 13 børn. Og så som her et par stykker på gulvet. Og så bevæger jeg mig over imod sovebarakken, som på taget har en solfanger, der sørger for ventilation i sovebarakken. Sådan at der er frisk og dejligt, når man kommer op. Og herinde er der i alt 20 sovepladser, fordelt på 2 6-køjers rum, som her, med bagagehylde. Og så er der 2 4-mandsrum, sådan her. Og igen med bagagehylde herinde til højre. Og så er det brandrullen der, det er forbudt at lege med den. Den skal jo altid virke. Endnu et 4-mandsrum. Og så smutter vi ind i det sidste 6-mandsrum. Det kan jo godt blive lidt mere, hvis man smider et par stykker på gulvet. Men meningen er jo, at man skal sove ude, når man er på toilet. Det er jo skov og natur, vi går efter. Og jeg holder den kronologiske rækkefølge som præsentationen. Jeg er på vej ind i vores sauna, hvor der er et projekt i gang med at få den gjort mere lækker og pæn. Den skal have en bymaling her på et tidspunkt. Men herinde, der kan man godt sidde nogle stykker og hygge sig. Og det handler jo så simpelthen om at få fyret op i den der. Og det gør man med brænde, som man, inden man sviner det hele til, så lægger man ind i det rum der, udefra herude, så man, når man har bare taget det hele, bare skal tage brændet i brændeskjulet, som man starter med at proppe ind der. Husk, der skal fyres op et par timer i forvejen, for at opnå de der i hvert fald 85-90 grader. Så vælger jeg at gå hen til indgangsdøren ved badehuset, og der går man ind her, og så går vi lige en tur ind til drengene. Det er til at finde ud af, det står lige der, og dem der ikke kan læse, de kan kigge på ham der. Så er der herinde et par vaske, og hen for enden 2 brugskabiner og 2 toiletter, og tilsvarende herinde ved pigerne igen. Se der, smart. Og så en dame med kjole på. Og så er der 1, 2, 3, 4 håndvaske, og 2 brugskabiner hen for enden, og 2 toiletter. Så er der kun tilbage at vise jer det gamle museum, eller museet som vi kalder det, med en veranda, hvor det er dejligt at sidde ude både tidligt og sent, spise morgenmad, frokost, aftensmad, natmad, slutte med en varm kakao efter et natløb og sådan noget herude. Der kan sagtens sidde en 30 mennesker herude. Og så går vi hen til hoveddøren og smutter indenfor og ser, hvordan det ser ud. Og herinde, der har vi trappen op til første sal, som vi smutter op på senere. Der er det lille toilet, men vi forlader os lige på den kronologiske rækkefølge og lige siger, at herinde til højre har vi det lederrum, jeg omtalte, med 5 sengepladser. 1, 2, 3, 4, 5. Og lige over for lederrummet er der et lille køkken med service og andet godt til 20 personer, og det skal der være både når man ankommer og når man rejser. Og her er så komfur, opvaskemulighed med vask og skraldespand nedenunder, og en opvaskemaskine og fryser i bunden og køl i toppen. Så fortsætter jeg ind i pejsestuen, selvom det ikke er en pejs, men det er da en brændeovn. Og herinde kan man
godt sidde en del mennesker, der er en 25-30 mennesker, kan man godt sidde her, hvis man mokker sig lidt sammen og henter lidt møbler på den anden side af gaden. Og der skal man så bare sørge for, at når man har brugt den der, som jo er en dejlig brændeovn, som kan varme det meste af skoven og Jægerspris og omegn op, lad være at fyre for meget op i den. Det tåler den ikke. Men en 3-4 stykker brænde ad gangen, så er der rigeligt varmt herinde. Heroppe af trappen har vi det lille toilet inde til venstre her, som jo hovedsageligt kun er til nattebrug. Så drejer vi os lige stille og roligt ud igen. Og over til det lille rum, hvor vi har omtalt, der kan være en 8-10 børn. Det kan der godt, hvis ikke de er så store. Der kan sagtens ligge 6 voksne, 7 voksne herinde. Og så er der så igen sådan en bagagehylde herinde til højre. Hvis vi følger turen rundt, hvis mit kamera kan følge med, der var den, så er der et soverum herinde i kvisten til 6 personer, hvor der er i øvrigt en nødudgang der i det vindue derovre. Det står lige så tydeligt. Det er jo et vigtigt på 12E at sætte sig ind i flugtvejsregler og passe på regler omkring ild og børn og bål og ting og sager, men det sidder som opslag alle vegne, og det er ret vigtigt at sætte sig ind i det. Blandt andet sidder der en lige her. Forholdsregler ved brand står der på den. Og det sidder der i alle lokaler, og de skal blive siddende. Det er et lovkrav. Ja, så er jeg kommet ud i den fri igen, og vil gerne lige præsentere vores areal herude. Noget af de 5 tønder land er jo løvbærende, og noget af det er nåletræer. Noget af det er gamle egetræer og nye egetræer. Men oplevelser, dem er der slet ikke tal på. Det er kun fantasien, der sætter grænsen. Herinde er der en masse nåleskov, og der må man godt rende og lege og bygge lidt huler. Og når man så kigger ned i det hjørne dernede, så er der indgangen til 2 sheltre, der ligger dernede i hjørnet inde i skoven. Over på højre side her har vi det, vi kalder sletten herinde bagved. Og der har vi ned i det fjerneste hjørne af sletten, har vi en lille grillhytte, som er sådan en svensk 8-kantet ting med en grill indeni, som man meget gerne må benytte sig af. Der kan sidde vel det meste af en 12-14 personer derinde. Og vi skal lige tage, hvor den ligger derovre i hjørnet. Derovre i hjørnet ligger der en indgang. Hvis man går ind i den, så derinde i skoven, der ligger den her lille bålhytte. Men prøv at gå en tur rundt. Det er et herligt areal. Der er masser af ting at kigge på. Og vi har herovre vores raftestativ, som jo desværre ikke lige pt. Er helt fyldt, men vi gør, hvad vi kan for at holde det oppe på i hvert fald 50 rafter. Men 12E byder velkommen til en masse naturoplevelser. Det er af ældre dato noget af det, så vær behjælpelig med at passe på det. Sørg for, at det er rengjort, sådan så I selv ville være bekendt at modtage det. Og hjælp os med at passe på 12E. Men velkommen til, og have det rigtig godt på 12E. Vi synes, det er et fedt sted. Det håber vi også, I gør.